med herinde. Jeg er på Lindenes. Fyret står her bagved og leder skibene uden om næsset herude. Før i tiden gik der mange på grund. Vi håber ikke, at der er for mange af de stakkels sjæle, som går igen her. Den gamle fyrbøder, der levede eller ikke fyrmester, må man sige, ære være ham. Han siges at gå igen herude på hans trappe ind. Måske man får ham at møde. Eller måske en af de mest berømte fra den gamle nordiske sagnverden, Kraka, også kendt som Aslaug, der boede her mange år efter hun gik på grund her i sin guldharpe. Hun boede her som træl indtil Ragnar Lodbrok gik i land her og fandt sin viv, der fødte ham som mange prægtige sønner. Måske man møder Ragnar. Måske man møder Aslaug. Ja, hvem ved, hvilke venner man kan finde sådan en prægtig nat i det sydligste Norge, hvor land